velkommen til denne video, og i dag så har jeg Benny med mig, og vi skal lave fodbold-challenge. Og vi skal spille en lille straffekonkurrence, og måske lidt en kostbar challenge, så nu skal vi bare se at komme i gang. Benny, Sig hvem der er pænest nede i kommentarerne. Ja, skriv lige hvem der er pænest nede i kommentarerne. Ja, og hende der hedder Lav starter, og jeg starter på mål. Ja. Og er I klar? 3, 2, 1, nu! Du er lavet til at stå. Og vi spiller til 3, bare lige så I ved det. Ja. Vi er ikke engang til sammen, og jeg har scoret. Og så er Benjamin. Han er sindssyg. Benny, bunden. Og jeg skal også skyde mit afgang. Ja!